Når man er sammen så mange under åben himmel og laver yoga, så sker der noget helt særligt. Det er sådan lidt synergieffekt, der opstår, når vi er så mange sammen. Altså yoga er for alle. Det er for alle aldre, og det er for begge køn, og det er for høj og lav og tyk og tynd. Alle kan være med, og det er også meget vigtigt for mig at understrege, at det handler egentlig ikke om, at det skulle være en særlig type person for at lave yoga. Det handler faktisk mest om, at du lytter til din krop, og hvad den har brug for, og så ligesom tager udgangspunkt i det niveau, hvor du befinder dig på. Og så bare har en fest og fyr den af. Det har været virkelig dejligt. Ja, det... Altså lige sådan oven i al eksamensstressen. Sådan lige at få strækket kroppen ud. Det har virkelig været fedt. Vi snakkede meget om, hvordan det ville være med så mange på et sted, og hvordan man kunne følge med, når man ikke lige kender alle øvelserne. Men det har fungeret rigtig godt. Og det er en fantastisk fornemmelse at være ude i luften, og man får noget helt andet ud af det. Jeg synes, det giver en utrolig god styrke og en selvbevidsthed på en helt anden måde. Man får meget mere, man får en god tålmodighed og god styrke, og ja, jeg synes bare, det giver god form. Ja, men nu er vi jo rigtig heldige med vejret, så det har jo selvfølgelig været sjovt. Jeg har prøvet yoga før, men jeg synes, det er dejligt, fedt. Og jeg synes, det er fedt, at der er så mange mennesker, og alle kan være med. Jeg er med min datter, og vi har før løbet, men her der kan alle være med. Det synes jeg jo et eller andet sted rigtig godt. Man behøver ikke at have en mix form for at kunne deltage. Ja.